Her har vi sådan en færdig bygning. Damerne og så herrerne. Og så herude der har vi lige sådan en bagreklame med lys på. Og lige rundt. Så er der herrenes pissoir her. For de hurtige. Og så herom der er også en lysreklame med lys på. Så det er 12 dioder i alt med dem inde i huset. Og de små mænd og damer indenfor.